Ja, jeg læser Hjalmar Söderbergs portræt af Herman Bang. Den store svenske forfatter Hjalmar Söderbergs portræt af den store danske forfatter Herman Bang. Ja, det er en lille serie med portrætter skrevet af Hjalmar Söderberg. Der er også et om hans ven her i Danmark, Georg Brandes. Og en om Anatole France. Nu kommer Herman Bang 1903. Ja, Herman Bang. Dengang, da Herman Bangs navn for første gang nåede frem til ungdommens ører her i landet, var alting så forskelligt fra nu. Lyset og luften, der lå over gaderne, var anderledes. Folk havde et andet snit på deres tøj end nu. Kvinderne havde et andet greb i deres kjoler, når de løftede op i dem for at komme over en vandpyt. Solen skinnede på en anden måde gennem tagdryppet i slutningen af februar, og tankerne og drømmene var måske også lidt anderledes. 20-25 år er meget kort tid i menneskenes historie, og alligevel kan der i løbet af den tid ske store ændringer i det, som den danske kulturhistoriker Troels Lund med et ord, som er et rent fund, har kaldt livsbelysningen. Jeg er naturligvis ikke for at mene i mand, og næppe heller for de få førende ånder, men for mængden af de dannede. For mængden af dem, der skriver i aviserne, som går til premiere og på kunstudstillinger, og som holder tidsskrifter og læser de nye bøger. For alle dem, kort sagt, som har tid og råd og lyst til at holde øje med, at deres ure altid går rigtigt og aldrig kommer bagefter, med at lytte til tidens stemning og leve med i den. For dem var Herman Bang i sin tid som skabt til at være tidens nyeste ord og løsen. For den, som nu skriver dette, var han det måske mere end for de allerfleste andre. Jeg har foran mig liggende et gammelt guldnet portræt af Herman Bang, som jeg for omtrent 40-15 år siden er klippet ud af avisen Budstikken. Det var for resten af skilt i år gammelt allerede dengang, og som jeg i ret mange år havde hængende på min væg. Og det er som om en hel epoke stiger op af glemslen og er der bliver levende for mig, når jeg ser på den blege ynglingeprofil. Af så usædvanlig og fuldkommen skønhed med de kloge og sørgmodige øjne under det lange hår, som tre kongerigers vittighedsblade levede højt på i 10 år. Jeg har ikke glemt, hvor jeg elskede hver eneste bog og hver eneste side fra hans hånd. Den litterært savkyndige ser nok sporene. Hvor hans forfatterpersonlighed hypnotiserede mig, så at der var perioder, hvor jeg ikke havde andres øjne at se på verden og menneskene med end hans. Hvor jeg sammensmeltede det ægte med det mindre ægte, og hvor jeg drømte om William Høghs forspildte og interessante ungdom, om Bernhard Hoffs sorte pelsværk og tusch-sminkede øjne, om Ellen Urnes morfinsplin, de rodløse sjæle i excentriske noveller, storbybruset og virvaret i stuk, og om den skrækstemning af sammenbrud og flugt og ruin, som går gennem næsten alt, hvad han har skrevet. Hvordan kunne han få sådan en magt over sindene? Hvoraf kom det, at han allerede, mens han var ung, og især mens han var ung, kunne blive så fætteret og elsket og misundt og udskældt? Den gængse forklaring, humbug og reklame, slår vel næppe til. Noget andet var der vel også. Det forholdt sig vel simpelthen sådan, at de resultater, som de kloge hoveder på vores planet netop dengang var kommet frem til, og jeg er ikke med nogen sikkerhed bekendt med, at de er kommet længere siden, selvom man almindeligvis påstår det, var naturligvis i store træk på en måde gået dybere i blodet på ham end på andre, og han omsatte dem i kunst, i en kunst, som i rent hypnotisk styrke var og er næsten uden sidestykke. Tidens sjæl var i ham, og således blev han selv for mange næsten sin tids sjæl, den stemning, dens røst. Nogen nyskaber var han jo ikke.
De store med Ibsen og Brandes i spidsen havde jo allerede kimet den nye æra ind, og der kunne han ikke så godt allerede i næste generation findes plads og jordbund til en ny revolutionsmand. Heller ikke hans form som sådan var ny, den impressionistiske fortællekunst, hvis fornemmeste talsmand han siden blev sammen med Jonas Lie, kan man sikkert spore i Kim allerede i hans tidligste debutstykker. Men fuldt udviklet forelå den jo noget tidligere hos Lie. Det nye og opsigtsvækkende, det som så stærkt trængte sig ind på samtiden, det var hans typer. Og det var de under tiden sager, under tiden velkendte, men aldrig før på den måde opfattede punkter i tilværelsen, som hans strejflys gjorde synlige. Det var hans personlighed. Men tiden gik, 80'erne lakkede mod enden, gik bankerot, som det også hedder. Hvornår egentlig en epoke nogensinde blev afsluttet, uden at blive beskyldt for at være gået bankerot? Da Tine udkom 1889, mærkede man allerede, at der blæste andre vinde. Der blev ikke talt synderligt meget om den. Og inden for den kreds af mennesker, som danner den offentlige mening, og som, mens den venter på det ukendte, fordriver tiden med at sparke hinanden op og ned af ærens trappe, fandt man vel også, at Bang nu havde været ovenpå længe nok, og at han måtte ned. En kritiker, der var, det var vist Valdemar Wedel, skrev om Tine ordet markskrigerkunst. Jeg glemmer det aldrig. Tine markskrigerkunst. Denne bog, som jeg havde læst i et stræk tre gange i træk med den mest grænseløse beundring, og som jeg den dag i dag anser for at være et sjældent fast, formet og dybt og ægte kunstværk, et af monumenterne i nordisk digtning. Altid forekom det mig dengang som noget indlysende, at Herman Bang ville dø om. Jeg havde så svært ved at forestille mig ham anbragt uden for rammerne af den periode, som han mere end de allerfleste andre havde været med til at skabe, til at give farve og belysning og tone, livsbelysning. Han opnåede jo allerede tidligt, forekom det mig, at give det fulde udtryk for sit væsen i udødelig skrift, og der var altid noget, som var mig imod ved forestillingen om, at selve hans væsen var underkastet udvikling og vækst. Endnu mindre kunne eller ville jeg forsøge at forestille mig ham som led i en skinudvikling med stadig fremvisning af nye faser som månen og Strindberg. Det var som om han selv havde sat det definitive punktum. Og man hørte jo også altid, at han sløsede med sig selv som en, der ikke har længe igen. Men årene gik, og døden ville ikke have ham, livet heller ikke rigtigt. Der kommer de år, da vi bitterligt ved, hvad livet er værd. Der kommer de år, da miste vi må, hver ting vi har kær. Der kommer de år, da tankernes hær er ligetog kun. Der kommer de år, hvor og længslerne træt går til blod. Der kommer de år, da minderne selv bliver en spot. Der kommer de år, hvor vi lever af mere. Døde vi blot. Der gik 6 eller 7 år, i løbet af hvilke han knap udgav en bog. Jeg mindes ikke, at jeg i alle disse år hørte andet om ham, end at han en overgang tilbragte en tid på en anstalt for folk med dårlige nerver, og han på et andet tidspunkt i Paris instruerede Rianne i et dukken hjem. Efter de første replikker sagde han til hende, kære frue, de spiller rejselsfuldt. Hen mod slutningen af 90'erne brød han endelig sin lange tavshed med romanen Ludvigs Bakke. En stor bog om herregårdsliv og livet i byen, udfyldt af en kvindeskikkelse, som står Tine nær. Og i alt væsentligt præget alle Bangs store og smukke egenskaber, men også en smule opsvulmet af alt for mange kedelige og ligegyldige sider. Hvad der står stærkest i min erindring er en replik fra en patient på Kommunehospitalets afdeling for nervesygdomme. Han sidder ved vinduet og stirrer ud på nattehimlen. Jeg ser på stjernerne for at lære mig tålmodighed af dem.
Men isen var brudt, og siden er der kommet en efterblomstring i de sidste år. Ikke et nyt udviklingsstadium eller sådan noget, men en række smukke og vemodige bøger, og med et strejf af storhed over siderne her og der. Det drejer sig om barndomsminderne fra hans første hjem, præstegården på Als, det hvide hus, sådan som de senere hen har samlet sig for ham omkring moderens skikkelse. Der er de tre bitre, dybe smånoveller, Liv og Død. Der er endelig Det grå hus og fortællingerne Sommerglæder og Ravnene. Af disse bøger hævder Det hvide hus og Det grå hus sig med det skarpeste relief. Det er ikke memoarer og heller ikke fri digtning. Det er gamle minder, fremdrømt i et visionært skumringslys og sikkert endnu stærkere farvet af den erindredes eget temperament end af virkeligheden, som den var. I Det hvide hus har man ofte indtryk af, at Bang indskyder sine egne livserfaringer mellem moderens ord og de sange, hun synger, og hvis ord i de fleste tilfælde helt klart er hans egne. Fra begyndelsen sensualist af temperament er han med årene blevet det af overbevisning, og den værtslinje af Shakespeare, der er ej verden uden for Verona, som moderen i Det hvide hus visker en aften i dæmringen i en sammenhæng, som giver den en ganske særlig stemningsdybde, kunne på en måde stå som motto for alt, hvad han har skrevet. Og lige så subjektiv er vel den bitre livsvisdom, som Bang lægger den gamle excellence i munden i Det grå hus. I hvert fald stemmer det ikke særlig godt med, hvad en biograf siger om Herman Bangs farfar. Glad som et barn og harmonisk tillidsfuld i sin ideelle måde at betragte livets mangfoldighed på. Men dette hører nu ikke hjemme her. Og sådan som disse bøger er, er de to usædvanligt sjælfulde og på mange punkter dybe digtværker, skrevet på en maner, som ganske vist hviler på den forudsætning, at, som Erik Skram engang skrev i en debat om impressionismen, hvor hjerne er bleven et drevent redskab, og som altså også stiller store krav til læseren. For mig og mange andre har Herman Bangs genopstandelse inden for litteraturen været til glæde. Hele vejen gennem en langvarig afbrydelse og mange skiftende åndelige vindstød fra alle sider, har hans digtning konstant bevaret sit væsens kontinuitet. Som han er, er han skåret ud af ét stykke. Der var tider, som ikke passede til ham, og som han ikke passede til. I de perioder ville han hellere forholde sig tavs end følge med strømmen. Nogen kriger var han jo aldrig, og mange havde vel næppe ventet, at han skulle ranke ryggen, da så mange tilsyneladende stærkere rygge bøjede sig under stormen. Alligevel gjorde han det.